Vi er jo i gang med den store trykfodsgennemgang. Og lige nu sidder jeg her med en lækker Fafsi-maskine og vil vise jer, hvordan man bruger de forskellige tittekantsfødder. Tittekant, piping, kært barn har mange navne. Men det drejer sig om, det er, hvordan vi kan få sygt flotte effekter ind i sømmene. Her er det en refleks tittekant. Og mange gange, hvis ikke man har en trykfod, så skal man sy det i af tre omgange. Men med de her trykfødder kan man altså klare det noget nemmere. Der er tre forskellige tittekantsfødder. Vi har en helt smal tittekantsfod, hvor vi er ude i nogle helt tynde tittekanter. Så er der den almindelige tittekantsfod, som passer til den gængse størrelse, ligesom den I har set her. Og så er der en mega tittekantsfod, denne her, som når vi er ude i noget meget kraftigt snor for eksempel her. Men nu vil jeg vise jer, hvordan man kan udnytte de trykfødder. Hvis for eksempel man skal sy sin egen tittekant, så skal man have fat i en snor. Og fordi det er den mini tittekantsfoden, jeg vil bruge, så har jeg fundet sådan en tynd satinsnor her. Så klipper man sit stof, gerne på skrå, især hvis det er noget, man skal runde med. Så skal stoffet være klippet på skrå, så det kan give sig lidt. Det må godt være klippet lidt rigeligt bredt, fordi vi kan skære den til, når vi har syet snoren indeni. Så vi sætter den her fine tittekantsfod på, og vi er lige nødt til at tage overtransportøren væk. Sådan her. Og så tryk foden ind under. Sådan der. Og tittekantsfoden har jo netop den rille under trykfoden, som gør, der giver plads til, at snoren kan køre i rillen. Og så skal vi have placeret snoren her ind i rillen. Lukker stoffet omkring. Og den falder ligesom naturligt på plads ind i den rille, der er i trykfoden. Vi har så muligheden for at bruge vores nåleposition lidt. Her i første gang, hvor jeg skal sy tittekanten sammen, der vil jeg lige flytte min nål et par trin til højre. Sådan her. Så har jeg nemlig muligheden for, når jeg skal sy den i mit stof, at jeg kan rykke de trin til venstre, og så få syningen gemt i tittekanten. Og så kører vi herned af. Og den er altså selv fuldstændig styr på at føre snoren i den kald, der er her under trykfoden. Og på den måde kan man altså producere sin egen tittekant, hvis ikke man lige kan finde en matchende farve i færdigkøbt tittekant. Sådan her, så har vi en fin, ensartet tittekant, og vi kan nu skære den til, så den har det sømmerum, vi har brug for, der matcher det, vi skal sy. Sådan der. Når vi så skal sy den ind imellem to stykker stof, så placerer vi tittekanten på ret siden og lægger så vores stof ret mod ret. Sådan her. Og så igen skal den kæld, der er under trykfoden, styre vores tittekant. Og nu rykker jeg så min nål tilbage, fordi at jeg vil dække den stikning, jeg har fra den første syning, jeg lavede. Så nu rykker jeg nålen tilbage. Sådan her. Og jeg kan godt nok ikke se tittekanten, men jeg ved, at trykfoden har styr på min snor. Og så har vi her en perfekt isyet tittekant. Super fin og helt lige, og man kan overhovedet ikke se syningen af, hvor vi lavede tittekanten først. Man kan så slutte af med at lave en pyntestikning. Igen udnytter jeg, at min trykfod rammer ned over snoren. Den ligger simpelthen
sikkert inde i rillen her. Og nu flytter jeg så nålen igen ud til der, hvor jeg vil have min stikningsbredde. Og igen kan jeg næsten bare køre med lukkede øjne, fordi den snor ligger på plads i trykfoden. Og så fik vi her en rigtig fin lige stikning ned langs med. Det var produktion af egen tittekant og mini tittekantsfoden. Næste trykfod er den almindelige tittekantsfod. Og der er fidusen bare, at rillen bliver større, så der er plads til en større tittekant. Samme procedure, også hvis du selv skal producere din egen tittekant. Så kan du bruge trykfoden på samme måde som minitrykfoden. Når man køber en færdigkøbt tittekant, så er den syet med en kædesøm. Det vil sige, at den ene side er mere tyk i sømmen end den anden side. Og man kan lige så godt tænke på, at det her egentlig er vrangsiden af tittekanten. Så hvis jeg skal have den her til at ligge på samme måde som her, så skal jeg lægge tittekanten på med vrangen nedad. Sådan her. Og så lægger vi vores strimmel på. Og placerer trykfoden. Vi skal så igen have flyttet nålen. Sådan, så den kommer helt ind og kører op ad kanten. Det giver altså nogle fordele, det at man har muligheden for at positionere nålen frem og tilbage. Det skal man huske, at man henter nogle fordele i, at man kan gemme nogle stikninger. Og så har vi den her, og I kan se den der, ja, hvis vi kan finde et lyssted her, så kan vi måske sådan lige ane det tykke her i den søm. Men i og med, at vi har fået det vendt nedad, jamen så er det ingen sag at gemme det her, fordi det er den lige stikning, der ligger og putter sig herinde under. Den er også klar til at få en stikning. Sådan her. Fint og lige ligger det. Der er ikke noget værre end en tittekant, som varierer i tykkel, som skifter i tyk og tynd. Det ser så uens ud. Her får vi et flot lige resultat. Det var den almindelige tittekantsfod. Og så har vi mega tittekantsfoden. Og den ser meget anderledes ud end de andre. Mega har ikke riller under bunden, som de andre to tittekantsfødder. Men den har en god buet kant, som gør, at man kan styre op af en høj kant. Den har også plads til overtransportør, og det giver rigtig god mening, fordi altså, når vi er i mega, så snakker vi grovere ting. Så for at kan få styr på transporten, så har vi muligheden for at få overtransportøren sat til. Jeg sætter trykfoden på her til... Ja, jeg diskuterer altid med mig selv, om det hedder højre eller venstre side. Men... Så vi har muligheden for at lægge båndet op af den venstre side her. På med overtransportøren, den passer ind i trykfoden. Og så har vi så her en kæmpe tyk tittekant. Og man kan jo godt, når man ved, at man er ude i sådan en lidt sværere opgave, vælge at sige, at jeg vil egentlig gerne sy den på af to omgange. Så vi placerer trykfoden her, og her kan vi se igen, det er meget vigtigt, at vi får flyttet nålen over mod den tykke søm.
Jeg vælger ikke at gå helt tæt på igen, fordi jeg vil være sikker på, at jeg kan dække min stikning, når vi laver sammensyningen. Og så er det sådan, jeg laver lidt en skæv vinkel, for jeg skal sådan ligesom presse båndet op af buen her på trykfoden. Så jeg er sikker på, at nålen har den samme retning over for båndet hele tiden. Så har vi fået tittekanten syet på. Magen er jo alt for langt fra kanten, men det henter vi nu her i vores sammensyning. Sådan her. Og så skal vi simpelthen vende om og sy for den stikning, vi har første gang, så vi er sikre på, at vi kommer længere ind. Så vi placerer igen trykfoden, og så rykker vi nålen endnu længere over. Sådan her. Og igen, jeg har lige en vinkel, hvor jeg trækker stoffet og båndet lidt ind foran trykfoden, så jeg er sikker på, at den her den presser den helt op af båndet. Sådan der. Og når vi så folder op her, så kan vi se, at stikningen er gemt fra vores første påsyning, og vi har båndet til at sidde ensartet rundt. Det her kunne jo typisk være rundt på en kant på en pude med denne her tykke søm. Så super fine måder at håndtere og få dekoreret sit stof med forskellige tykkelser af tittekanter. Husk, at du kan se meget mere på vores YouTube-kanal om alle de forskellige ekstra trykfødder, der findes til faf og Husqvarna symaskiner.